Det er faktisk første gang nogensinde, at dette eksklusive event bliver streamet live på Google+. Udover at Modeblogprisen bliver streamet live på Google+, er Google også til stede i aften. And I hope you can all hear me when I say the winner is Style Junkie. Den næste kategori er årets konceptblog, og den overrækkes af Google Danmarks Country Marketing Manager. Og hun er aktuel med sin 5. parfumeserie. Hun er, mine damer og herrer, forhåbentlig via Google Plus Hangout, Isabel Christensen. Jamen, jeg laver alt muligt. Jeg designer smykker. Jeg er lige ved at promovere min parfume, min 5. parfume, som bare dufter så skønt. Der hedder Monaco. Og arbejder generelt, som altid, med alt, hvad der har med mode at gøre. Balkjoler og alt. Jeg er nok nødt til at komme videre til prisuddelingen. Og vinderen er Adelie. Det er klart, at det kommer til udtryk i teksterne på den ene eller den anden måde. Tusind tak for det. Jeg glæder mig til at høre dig senere. Held og lykke. Og vinderen af den bedste visuelle blog er Brigade Noir. Det kan godt være, at I så skide godt ud. Det kom I så fjollet ud over hos os. Men det har været rigtig fedt, at 200 der har fået taget deres billede. Og så stiller du og kigger den vej. Og så på et eller andet tidspunkt, så siger du simpelthen bare stop, når jeg sætter dig i gang. Og så den person, som den stopper på, er den, der har vundet. Jamen, så siger jeg